Love to Dance, det er en gruppe af utroligt entusiastiske dansere, som kommer for at danse New Line. Det er en danseform, som har rod i line-dans, konto-line-dans, men det er meget mere nuanceret, det vi danser. Vi danser stadig på rækker uden partner, men vi danser til nutidens musik, det du hører i radioen. Alt fra hitlistemusik til rock til blues, alt. Alle kan være med til det her. Du kan komme, som du er. Hvis du har danset før, har vi hold til dig. Hvis du ikke har danset før, kan du også komme, for vi har også rene begynderhold. Vi spænder vidt over hele spektret. Som formand i Love to Dance kan jeg kun sige, at vi har verdens bedste instruktører. De har alle sammen minimum 7-8 års erfaring, og det er både som dansere og som instruktører. I Love to Dance kan vi sågar prale af, at vi har skabt indtil flere verdensmester, hvoraf de 2 af dem de stadigvæk underviser hos os. Vi har dansere fra hele Danmark, som kommer til Odense hver uge for at få undervisning hos os. Både vores konkurrencedansere og vores instruktører deltager hvert år i mesterskaber både i ind- og udland. Hygge, sjove stunder, godt kammeratskab og motion, det er virkelig i højsædet hos Love to Dance. Blandt andet holder vi hver år interne fester, eller arrangementer, som vi kan kalde det, hvor vi mødes en aften og spiser sammen, og vi slutter selvfølgelig af med dans. Derfor kom og dans hos os i Love to Dance. Du vil ikke fortryde det.